så kan vi sige, at vi har været med til at bygge det her, ja, den her festival her. I 40 år har frivillige kræfter sørget for, at der hvert år er en smuk fest i Skanderborgs Bøgeskov. Det er da dejligt at være med til at lave Danmarks smukkeste festival. Det er enormt sjovt at være her i de her, selvom vi arbejder som død og helvede. Jeg skaber en stemning af renhed og oprydning. Vi er lige knap 14.500 aktive medhjælpere på vores festival, så det er jo en chat. Det er en chat, der er fordelt på omkring 500.000 arbejdstimer årligt. Det her, det er satanemme ikke sjovt. Vi vil helt klart komme ind og melde os til, så vi kan blive medhjælpere. Jo, nemlig. Det skal jo være mageløst at være frivillig hos os. Vi har sjov. Ellers så kommer vi jo ikke. Nej. Med et venligt ryk. Jamen, hvornår er det fra det der? Det er jo lige nu, er det sådan noget start 90'er? Masser af sjove kommentarer. Den har jeg prøvet 20 gange. Og det er sjovt nok, at du altid skal rykke i den. Og vil du ikke følge på den anden arm også? Vil du ikke tage mig her og det? Det tager vi med. Jamen, den frisyre er jo helt mageløs. Når festivalen løber af stablen, er der frivillige på et hav af poster. De sørger for, at festen kører. Og imens har de selv gang en fest. Så du arbejder hele dagen? Ja, det gør jeg. Og natten. Man er bare midt i det hele, og det er bare gang i den. Det meste af året kan man ikke se festivalen for bare træer. Men når sommeren starter, går en hær af frivillige i gang med at skabe de fysiske rammer for festivalen. Vi er ved at putte hegn på, så man kan se, hvad der hører til backstage og hvad der hører til pladsen. Vi er ved at sætte lyd op til på stjernescenen. Vi spreder flis. Det er faktisk næsten ugerne op til festivalen, som er det fedeste. Det er, fordi der er det bare os. Vi er jo ude i skoven i en 6-7 uger, hvor vi opstiller hele festivalpladsen, hvor den jo går fra at være en skov til at være en fuldblåen festivalplads. Der er vi bare sammen. Der er det kun os. Der er det vores skov, der indtil alle de andre kommer ind og også tager lidt over, ikke? Der er omkring 6.000, der er på der. Det er meget også meget min job. Det er meget hyggeligt at være herude og male ude i skoven. Så har vi faktisk også en særlig gruppe af modne mænd, som er her frivilligt. Hver dag, alle hverdage, hele året. Og det er dem, vi kalder vores superfrivillige. Ja. Super hvad? Frivillige. Mande task force, kan man kalde dem. Vores hverdagssuperhelte. Vi kalder os ikke noget. Det er, vi kalder os bare ikke noget. Det er festivalen, vi der giver. Vi kalder bare fire pensionister, går hernede og hygger sig. Kommer hver dag kl. 7, får deres morgenkaffe, og så er de på værkstedet, hvor de løser forskellige værkstedsopgaver. De andre, de ser og spiser, men jeg ser lige og spiser hjem, så kan jeg lige nå at læse avisen. Ja. Og få alle nyhederne med, inden jeg kommer herude. Så jeg går lige glip af de første 5-10 minutter. Det gør ikke noget. Det er pjat og pjank det hele, så det kan være lige meget. Hvad er det for en tid at møde på? 10 minutter over? Jamen, det var fordi, det tog lige lidt længere tid i sove, end jeg havde regnet med. Ja. Nå, det er ordentligt. Og ledelsen har udnævnt os til superfrivillige. Og det er selvfølgelig, fordi vi lægger mange timer ja, i det. Ja, vi lægger mange timer i det. Men alle timerne er selvfølgelig ikke lige effektive. Der går nogle timer med snak. Tak, vi nej. Tak, vi nej. Tak, nej. Svend Åge, Henning, Ole og Allan har været med de 4 årtier, der har været smukfest. Nu er de 4 grandvoksne mænd gået på pension, og det seneste årti har de haft deres daglige gang på værkstedet. Vi er 4 gamle pensionister, som hygger os med at være hernede, og vi kan holde hinanden ud. Altså, det er jo det, det drejer sig om. Det med i, at det skal være ulønnet og sjov. Jeg tror, man gider at være frivillig på smukfest, fordi at vi har en mulighed for at stille et helt særligt fællesskab til rådighed. Så møder vi bare op. Fordi at vi har det også samtidig så hyggeligt og så dejligt. Det er jo ret vildt, når man kigger på for eksempel Svend Åge, som er en af vores superfrivillige. Jamen, han har kraft. Og han kommer altså hver dag kl. 7 og går hjem kl. 12. Jeg beder mig fast i mit adresse og sagde, at det skal fandme ikke ødelægge mit liv. Og jeg tror i virkeligheden, at han føler sig mindre kraftsyg ved at være en del af det arbejdsfællesskab, der er over på værkstedet hver dag. Det er det, siger. Det er, man bliver glad, at jeg kommer ned. Så det er rigtig godt. Det er sådan, at når vi spørger vores medhjælpere ud i de her medhjælpeundersøgelser, vi laver, så står fællesskabet over alt andet. Det er da med til at holde os i live, at vi ikke sætter os hjem i en stol og falder sammen. Fede mennesker. Boom. Det er jo lige sådan noget, der man lige bliver lidt rørt af som foreningskoordinator. Er du nogen rammer? Det er også i orden. For mig at se, der er det fællesskabet og holdånden. Ja.
men så er der jo også de små fællesskaber ude på holdene. Og jeg tror i virkeligheden, det er de fællesskaber, hvor man føler en forpligtelse, og man føler et tilhørsforhold. Goddag, Torben. Det er Allan fra festivalen. Jamen, så ses vi lige om lidt. Er du med? Jamen, så kører vi. Det er dejligt. God tur. Ja, tak. Ole og mig, vi er fætter. Fætter, ja. Og så er på grund af det jo kendt hinanden altid. Men vi skal køre i lastbilen, vi skal have alulat med hjem. Hjemme på værkstedet er Henning og Svend Åge i gang med at lave jordspyd til afspæring på festivalpladsen. Man gør sådan her. Så ser de sådan her ud. Der, der og der. Jeg har lavet 500 sidste år, og jeg har 1000 af dem nu i øjeblikket. Det er det, vi kalder idiotarbe. Og derfor jeg får. Ja. Nu er bagud. Ja, det har sgu altid været. Da vi holdt på arbejdsmarkedet, kunne vi bare sagt, ved du hvad? Nu vil vi hjem og gå hjem i haven eller et eller andet, men nej. Vi valgte alligevel festivalen. Så går til pause, det er kaffetiden. De superfrivillige har gjort festivalen til omdrejningspunktet i deres hverdag. Hos andre tjener Smukfest som et uundværligt afbræk fra hverdagen. Sådan. Yes. Jeg har et job normalt, hvor jeg sidder på kontor og kommer ikke så meget ud og rører mig. Så hernede kan jeg få lov til at komme ned og bruge min krop, og det har det fint med. Ja. Yes. Jamen, man er godt træt, når man kommer hjem. Og har nogle lange arme. Ja, nu. Men du ikke hellere sælge pølser, end at gå og gøre rent? Nej, fordi jeg kunne godt få det job. Det kunne jeg godt have fået i år. Men jeg synes, det er mere hyggeligt, det her. Altså, man går noget mere, men det er ikke så travlt. Så er det toiletholdet i nyere tid. Men lorten er den samme. Hvad kan du ikke spare at trappe efter sådan her? Nej, det kan jeg altså ikke. Men er det ikke lidt ulækkert? Jo, det er det, men sådan er det jo. Kan man ikke være sart? Det er også ulækkert nede på pladserne. Så. Det ene med det andet. Og mange af dem, jeg snakker med, de siger, I er fandme ikke rigtig kloge at gå derud. Det siger, nej, det er vi sikkert ikke. Det siger mine naboerne. Men vi nyder det, så lad os om det. Så hejser vi laget op på ryggen af lastbilen, og så kører vi hjem igen. Men jeg vil hellere herud, fordi det er sjovere. Jeg kommer hjem derefter middag med en helt anden gejst til at gøre noget andet. Det kører fint ind og ud. Det kører godt. Klokken er lidt mere ved kaffe, ja. Om der vil være en fest uden de frivillige, hvis der vil være, så er det i hvert fald ikke en, jeg har lyst til at være en del af. Jeg tror, den vil være pænt kedelig. Der findes frivillige, der findes også festivalgæster, som simpelthen har programmeret deres ferie ind, at det er når der skal på festival. Altså før i tiden, da vi arbejdede, så vidste vi jo godt, at anden weekend i august, der skal vi ikke til fødselsdag og bryllup og alt det. Det kunne de godt droppe. Vi plejer også lidt at sige, at hvis man beder om et glas vand på festivalen, så får man ikke bare et glas vand, man får et glas vand med isterninger og citron og paraply, fordi at vi har en frivillighed, som sætter en ære i at lave en rigtig god fest. Jeg har prøvet at blive vred på den her festival, og jeg kunne holde det i 5 sekunder, der var jeg sur. Og man kan bare ikke blive ved med at være sur. Det er simpelthen, man bliver nødt til at være glad. Det er ligesom målsætningen med os. Vi gør alle for glade. Jeg kommer igen til næste år. Jamen, jeg bliver ved til, at jeg vidste. Hvor har vi hen af? Jamen, vi er jo nede hen. Det er alle lande i helt sted. Vi tog vi jo nede med i fredagsdag. Ja, fredag, ja. Og den er i orden. Det virker. De er dygtige dernede. De kan lave. Ja. Jamen, det betyder meget. Også jeg glæder mig til at komme ned om morgenen sammen med Ole og Henning og Allan. Det glæder mig hver morgen. Som frivillig arbejder man enten mindst 24 timer under festivalen, eller 42 timer, når der ikke er festival. De fire erfarne herrer på værkstedet vier hele deres liv til festivalen. Men det hjælper ikke at sætte sig ind i sofaen. Det hjælper sgu ikke. Vi kæmper videre. Det gør vi godt nok. Jeg skal bare lige stå og hænge lidt. Så går det godt igen. Så går det godt igen. Jeg har helt nøjagtig prostatakræft, som har sat sig i knoglerne. Men jeg har et år tilbage cirka rundt øjnene. Det er bare med at holde modet oppe. Det hjælper på sådan noget humør, at han kommer herned. Jamen det gør du. Frem for at se hjemme. Det gør du. Jeg kommer op om morgenen. Jeg har et socialt netværk. Ja. Og så går jeg ikke rundt og maler graffiti ned i byen. Nej.
Nå, jeg så ellers en rygmælder for en dag. Gør du det? kunne du godt kende mig? Nej, jeg var ikke sikker på, at det var dig. Nej. Men pisse, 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 god gamle Skanderborg er